Det er Sofia og Johanne her. Jeg hedder Sofia. Og jeg hedder Johanne. Og jeg har hår i munden. Og vi har veninder. Jebbi Debbie. Vi er hjemme hos mig. Vi er hjemme hos Sofie. Ja, vi er. Og vi siger ikke, hvor hun bor. For det må vi ikke. Nixon! Og i det her program, i denne uge i hvert fald, lave en salto. Altså, vi vil lave en hver. Imens vi filmer. Og hvis jeg laver en salto, så filmer jeg selv. Og nu vil vi hoppe og lave sten, saks, papir. Og give jer god råd om en saks. Okay, vi starter med papir. Papir, som er lige papir, som er lige papir, som du kan tegne. Sten, som du kan kaste en rod i stykker med, men ikke må. Sten, sten, sten. Og så saks. Se her holder man. Og så det her ned. Jo, vi er faldet ud. Jeg vil godt lige gøre opmærksom på, at vi står på en trampolin. Saks, saks, Saks! Ja, og I skal huske, man kan klippe gækkebræd med en saks. og man kan klippe julekorn med en saks. Men du skal ikke klippe din mors BH i stykker. Eller klippe dine fingre af, så det går For ondt på det- fingrene. Og din mor skiller dig ud. Og så mister du også noget. Så mangler du også lidt fingre. Ja, det er synd for dig. Nu vil jeg lave en salto, imens jeg filmer det. Og jeg viser ikke næsebord, og jeg husker at sige salto i stedet for at skrige. Salto! Det var sindssygt. Nu får Johanne at se. Kan vide, om hun kan finde ud af det. Jeg ved, du skal filme dig selv. Nå jo, jeg skal filme mig selv. Altså, det hjælper ikke at filme trampolinen. Den er ikke så spændende. Eller Sofie. Hun er lidt spændende. Men vi er lige spændende. Du er også... Det var alt, hvad vi havde på den nu. Nej, nu skal vi lige lave lidt spagatspring. Okay, jeg filmer dig. Shubidubiduba, Og det var shubidubiduba. en spagatspring! Woo! Split! Ja, det var alt, hvad vi havde. Nu laver Johanne lige lidt. Okay, og så er det til sidste. Husk at se med. Næste gang. Og bare husk, at I ved, hvad det hedder. Og du får et godt tip næste gang. Vi ses. Men man Sig ved- til venner, familie, dine kusiner, dine venner, alle dem, du kender. Også dine fjender og dine venner. Sig noget om den her video. Vi ses.